Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det kan godt være, at I synes, det er mærkeligt, at der er en lille fugl heroppe. Jeg har lige fået den. Jeg har haft den i 4 dage. Og ja, det er sådan en spur. Den bruger det. Den er sådan. Det. Så det her den skønge. Og det her, det er den spejl til at kigge sig selv i, og det kan den godt lide. Så det er fedt. Og så har den også et spejl her. Og her har den mad. Og det er super fedt. Jeg er glad for den. Og så har den en stige, som den bruger meget. Her kan den være. Den synes åbenbart, det er fedt. Så vi må prøve tricks lige med fuglen. Den fløj op på kameraet. Men ellers er den rigtig sød og dejlig. Så jeg kan godt lave en ny video med den her fugl. Ja, det kunne jeg sagtens godt lave. Det kan godt være, at det ligner lidt mit hår herude, men det er det altså ikke. Ja. Vi har 3 fugle. Den her, det er den anden. Her, det er den ene. Og så skal vi komme til 2 andre. Jeg lukker den lige. Som I kan se, så har jeg lukket fuglene nu. Så nu skal vi over til de andre. Nu er jeg kommet over til det andet. Jeg tager lige de her ting ind. Den er ikke så tam, så vi sælger den her fugl. Du er. Det her er så den anden her fugl. I vil have, at jeg skal vise, hvad tampen er, eller hvad. Den gider altså ikke noget, bare når man prøver. Se, den prøver det bedste, men den gider altså ikke helt vildt meget. Se, ja, den er lidt bange. Så den er lige at få sælge. Godt nok spist meget. Så videre til næste ting. Nu er jeg til den anden fugl, den tredje. Og den er meget sjov. Det er så den her. Den er meget sjov. Se, den vil gerne ud. Så, det var det. Men ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi jeg har set med i den her lille korte video. Jeg kan godt lave en nummer 2 af den her video. I skal bare like den og subscribe. Vi ses. Hej hej.